Jeg er ellers ikke typen, der bager til jul. Men efter jeg er begyndt at lytte til lydbøger, så er det kommet bag på mig, hvor meget jeg kan nå at bage, mens jeg lytter til en god roman. Finsbrød, vaniljekranse, brunkager, pebernødder og specier. Det er der rigtig mange, der er glade for. Så tak, Mofibo.